Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Har du hørt om Loop Fitness? Konceptet, hvor man har 24 minutter, 16 maskiner, og hele kroppen bliver trænet igennem. Der er ingen dikkedarer. Sådan lyder det fra Loop Fitness. Nu har jeg fornøjelsen af at byde velkommen til Mathias Winther, der er centerleder, daglig leder i Faaborg. Velkommen til. Jo, tak. Og du vil altså lige så forklare det her. Altså, har jeg forstået det rigtigt, at 24 minutter, det er nok til at køre hele kroppen igennem? Det er det, ja. Vores koncept bygger jo på det her cykeltræningskoncept. Og det betyder, at vi har udvalgt en 16 maskiner for at nå hele kroppen igennem på de her 24 minutter. Så er det sådan, at der er en klokke, der ringer i loftet, og den følger vi altid. Det er sådan alfa omega i centret. Altså, så maskinerne står ligesom sat op i en cirkel, og så er der sådan en ding-dong i loftet, og den ringer hvor ofte? Den ringer hver 45 sekunder. Ja. Og det vil sige, at lige snart den ringer, så starter man med maskinen. Lige snart den ringer igen, så skifter man til næste maskine. Ja. Og så er det sådan, at vi kører altid mod ud og rundt, eller højere om. Ja. Sådan lidt, altså man kører altid med ud, plejer man at sige jo, men vi kører så lidt anden vej rundt. Og så er det sådan, at når man er to gange rundt, så er der gået de her 24 minutter. Ja. Det er så ikke ensbetydende med, at man skal tage 24 minutter. Det er bare det, vi anbefaler. Så man kan også vælge bare at tage en enkelt tur? Meget gerne, ja. Vi har også andet udstyr i centret, som kan supplere lidt op på det, i form af nogle romaskiner og cross trainer osv. Vi skal tale lidt mere om gearet om lidt, men en af de ting, jeg godt lige vil have fokus på, det er det med, at det er lidt anderledes center. Altså, der er ikke spejle og sådan nogle ting. Det er, der er ikke folk, der har nogen i tanktops og flasher. Det er meget et lille hyggeligt intimcenter, vil jeg kalde det. Og vi ser også dem, der kommer, de er utrolig venlige, utrolig sociale. Jeg kan godt lide at snakke med hinanden. Vi byder også på en kop kaffe efterfølgende, og det er faktisk rimelig udbredt mellem vores kunder, at de lige tager snakken efterfølgende. Ja. Så jeg vil sige, man kommer som man er, og man går som man er. Mm. Det er nok den bedste forklaring på det. Der er jo en masse åbenlyse fordele ved at kunne komme træning igennem på bare 24 minutter. Dem skal vi tale lidt om lige om lidt. Og så også, hvem det er, der nu er kunder i centret, for I har jo allerede rigtig mange, der er medlemmer. Det har vi, ja. Vi har faktisk alt fra folk ned til 8 år og helt op til 93. Wow. Så det er meget bredt. Vi har faktisk maskiner til børn også, som er tilpasset børnenes struktur og ligeledes kroppens bevægbaner for de lidt yngre, kan man kalde det. For maskiner er faktisk, eller vores maskiner er rent faktisk godkendt som genoptræningsmaskiner, hvor de så tager højde for kroppens bevægbaner. Så de er sådan lidt specielle. Man skal sådan prøve det for at ligesom få en fornemmelse af det. Det taler vi meget mere om lige om lidt, men først er der god morgenmusik fra The Weeknd og Daft Punk. Her er I Feel It Coming. Tell me what you really like. Sydfyns bedste morgenmusik, det var The Weeknd her sammen med Daft Punk og I Feel It Coming. Jeg tror ikke, jeg er den eneste, der sådan hen mod slutningen af året besluttede mig for, at januar, det er tidspunktet, hvor man skal gøre noget ved det. Nu brækkede jeg jo fingrene her mellem julen i år. Det har været en fantastisk undskyldning for ikke at komme så meget i gang med træningen. Altså mellem os, Mathias. Jeg har faktisk overvejet, hvorfor sjov, ikke? Altså bare træne den ene arm. Ja. Kan man det? Altså, man kan egentlig godt, hvis man er i træning foran. Fordi okay. Når du træner, så stimulerer du også nervesystemet. Ja. Nervesystemet, du kører rundt i hele kroppen, jo. Men det er nok ikke noget, vi gør sådan i en længere periode. Jeg forestiller mig, det ville være rigtig godt, hvis man skulle være på ferie, så sådan nogle englere, de elsker at lægge arm. Ja. Så bare gemme den store arm bag på ryggen. Og ja, sådan lige præcis. Ja. Nå, spørg til side. Du har jo nogle ordentlige guns med. Centeret har været åbnet i 4 måneder. Det tager det længere tid end 4 måneder for sådan nogle guns. Det gør det, ja. Jeg har trænet meget før. Jeg har også været meget ind under springgymnastik, og ja. Faktisk på elite-niveau. Men så faldt det så for det her fitnessmiljø og generelt at leve sundt. Så jeg besluttede mig rent faktisk for at tage en bachelor i ernæring og sundhed. Og så supplere op med lidt diplomtræner og lidt andre kurser inden for faget. Så det har taget lidt mere end 4 måneder, ja. Men historien i Loop Fitness er jo også den, at det ikke nødvendigvis er folk, der er vilde med at træne, eller som godt kan lide fitness, der bliver medlemmer. Måske svære det modsatte, fordi ja. I virkeligheden, så det handler om noget, der skal ordnes. Der er en krop, der skal passes på, så hvor andre center måske har forskellige slags medlemmer. Der, jeres medlemmer, det er meget nogen, der effektivt de går efter resultaterne. Det gør det, ja. Altså, vi har jo vores koncept, og vi reklamerer med de her 24 minutter, eller i hvert fald anbefaler 24 minutters fitness. Og det gør jo også, at det tilpasser meget folk, som har utrolig travlt i hverdagen, eller måske ikke har så meget lyst til at bruge en pokkers masse tid på at træne. Så helt klart, det taler måske ikke til den store bodybuilder-type. Det er nok mere det her sundhed og velvære her fra Danmark, som har lyst til at komme ned. Ja, kan du ikke prøve at fortælle, fordi altså, det er jo, det er ikke sådan en butik, man går ind i, jeg skulle til at sige. Det er jo noget, hvor I er meget til stede på nettet, og så booker man en prøveteam. Det gør man, altså... At den første gang skal alle have en prøvetime. Og det er selvfølgelig i følge med instruktør.
Og der viser jo så alle maskinerne, og hvordan vi indstiller, og hele konceptet, eller reglerne bag konceptet, hvis man kan sige det sådan. Ja. Og ellers så er vi der kun i 3-4 timer dagligt, og så får du rent faktisk en kode, som du kan bruge til at logge ind med i centret. Og vi er så åbent 5 morgen, 22 aften, og det er alle dage, også 1. januar. Så det vil, så det vil sige, altså der er ikke noget med, der er som regel lukket, det er sådan, at der, man låser sig selv ind? Det gør man, ja. Man får den helt egen unikke kode, kan man sige. Sejr. Hvis man nu har lyst til at se nærmere på det her, så er der jo faktisk en mulighed for i morgenhuller i åbent hus. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først den seneste fra hitmageren Clean Bandit her sammen med Julia Michaels. Det er I Miss You. Og det handler jo altså her til morgen om Loop Fitness-konceptet med 24 minutter, 16 maskiner, hele kroppen og ingen digitar. Jeg besøger her i studiet af daglig leder i Forborg, det er dig, Mathias Winter. Og som vi talte om før, jamen så fungerer Loop Fitness jo altså ved, at man får en prøvetime med instruktør, og derefter så klarer man sagerne selv, og så står alle de her forskellige maskiner, som jeg er udvalgt efter, man skal kunne nå alle de forskellige muskelgrupper igennem. De står i en cirkel, der er en klokke i loftet, der ringer hver 45. sekund. Og så tager man altså 2 runder, og så tager det kun 24 minutter at blive trænet igen. Det gør det, ja. Og man kan sige, at selvom man får den prøvetime, og det er bare egenhold efterfølgende, eller individuel træning, som det hedder, så kan man selvfølgelig altid spørge om råd, og der er også mulighed for at få gratis opfølgende prøvetimer. Så helt alene er man ikke, og vi oplever også, som sagt, at det her publikum, vi har i centret, de er faktisk gode til at hjælpe hinanden, supplere lidt, hvis de ser, der noget, der er galt osv. Hvis man nu har fået blod på tanden og tænker, det har ikke rigtig set det for mig, jeg bliver nødt til at opleve det. Så kan man jo altså det, for der er åben hus hos jer i morgen, det er fra kl. 15 til 20, jeg ved at byde på lidt champagne og lidt godt til ganen, hvis man medbringer sit gode humør. Det er fuldstændig rigtigt, ja. Så alle er velkommen. Man kigger ned, og så kan vi tage en snak med personalet, eventuelt hvis man har lyst til det, at prøve maskinerne uden at bruge en prøveteam, så er der rimelig mulighed for lige at lukke til det og se, hvad det er. Og kom bare med den. Der er også noget med, at der er lidt... Der er lidt tilbud nu. Man kan spare 397 kroner. Det vil sige, at vi har de første 30 dage for 1 krone og 0 kroner oprettelse. Og det er jo altså i morgen mellem kl. 15 og 20, der er mulighed for at komme og se det hele sådan helt uforpligtende. Jeg skal sige, man finder jer jo i Herregårdscenter 15A, det er lige over for Jysk, ikke? Lige præcis, ja. Eller faktisk lige ved siden af Jysk. Ja. Så det er ikke til at se. Eller undskyld. Det er ikke til at undgå at se? Lige præcis, ja. Mathias, tusind tak, fordi du kom, og jeg ved, at du skal tilbage og passe arbejdet. Skal jeg. Tusind tak for det. Held og lykke. Hej. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.